alle sammen, velkommen til part 2 af den her vlog til min tur til Chiapa. Jeg har faktisk helt glemt sådan at starte vloggen sådan på en måde, fordi det er tirsdag dag, men jeg sådan begyndte allerede at filme sådan på en måde part 2 af vloggen i går, bare sådan lidt clips og sådan noget. Men jeg havde ikke glemt at sige sådan hej, så de clips I ser efter det her, det er faktisk fra i går af. Men ja, det der med hesten, men efter det, det er ikke fra, det er fra i dag af. Så ja. Håber vi lige kan lide den her part 2-vloggen. Jeg ved ikke, om den bliver lige spændende som den sidste. Men i dag skal vi lave noget spændende. Jo, altså vi skal ud. Vi skal, jeg ved ikke, hvor meget vi skal. Måske lidt spunen, skolesolder lidt. Og så skal vi nok hen til den her krokodilfarm. Så der er masser af krokodiller og fodre os i dag. Så der tager vi hen i dag. Og så i morgen skal vi på sådan, noget, på sådan nogle ATV'er. Sådan nogle så ja, det bliver mega fedt at køre sådan rundt på byen. Eller sådan. Altså, vi har jo set næsten alt der sådan, at øen allerede, fordi og vi har fortalt mega meget, så vi ved sådan allerede, altså 80% af den her ø, men altså, ja. Så det glæder mig mega meget, så der er også lidt action og sådan noget, så det glæder mig super meget til. Men i dag skal jeg tror ikke, vi skal ikke lave så meget i dag, udover det der krudt lille farme. Men jeg tror snart, at rengøringsdamen kommer, så jeg bliver sådan lige afslutte til den her vlog her. Så jeg håber, at I virkelig kan lide den her vlog her. Smid et thumbs up, hvis I gerne kan lide den. Og subscribe, hvis I gerne vil se mere af mig. Og jeg håber, at I godt kan lide den. Vi ses senere. Det er sådan lidt mindre nogen det her.
Hej alle sammen, jeg ved ikke, om I kan se mig lige nu. Det kan jeg ikke hjem, det kan jeg ikke. Jeg har faktisk helt glemt, at de opstår, så det er at snakke lidt. Men vi skal faktisk hjem i morgen, så jups, det er. Jeg ser lidt klips og sådan noget, vi har været ude og købe lidt på RTV og sådan noget. Og alt muligt, det var fucking hyggeligt. Og ja, vi har ikke lavet så meget i dag. Vi har lavet lidt pool og sådan noget, det var vi i går. Vi spiser masser af mad, og jeg er skide mæt. Og så lige desserter lige til sidst. Fuck, der er mange desserter. Hver aften har de ofte sådan skide mange desserter. Så ja. Det er mit nummer. Vores nummer. Hello. Kalling! Ja, så det er vores kode, og til hvis nogen skal åbne døren. Men vi ses i hvert fald i morgen igen, når vi skal hjem. Så nu er det sidste morgen på job, jeg har lige ikke fået min læser i endnu. Men ja, vi skal ned og morgenmad lige om lidt. Og vi har fået pakket de fleste ting, tror jeg nok. Men jups, vi ses og finder. Jeg håber også, at vi har den her vlog her. Jeg håber ikke, den var for kedelig eller noget, men ja, vi ses også lidt senere. Okay, I kan ikke se mig lige nu, men vi er for landet, og ja, nu skal jeg hen til hotellet, og vi ses hen i hotellet, og I kan ikke se mig, jeg er... Jeg vil sige, at vi ses hen i hotellet, så jeg lige kan afslutte den her vlog.